Det var sådan en angst for, hvad man skulle ud til. Ja. Var det et godt publikum, var det et dårligt? Hvordan var forholdene? Vi vidste jo aldrig rigtigt, hvad vi kom ud til. Og så var jeg jo nervøs, og det med rigtigt, så kiggede jeg op og tænkte, bare det er mig, der sad deroppe med en eller anden kedelig mand, der ligger på sofaen og sover. Ja. Og jeg ser fjernsyn, og det hele er bare sådan rigtig roligt. Og så når jeg kom tilbage, og det var gået smadret godt, så kiggede jeg op og sagde, godt, det er ikke mig, der sidder.